Hej så folkens, det er Torten her, og den her video er overhovedet ikke planlagt. Lad mig lige sige det fra starten af, den er overhovedet ikke planlagt, den her video. Jeg vil bare rigtig, rigtig gerne have lavet den, og undskyld, jeg lyder lidt hæs, men det er måske fordi, jeg har siddet og optaget det her klip, like, 5 gange nu. Så ja, lad mig komme direkte til sagen. Fra nu af kommer der nok højt sandsynligt ikke til at være særlig meget ordentlig, hvornår jeg uploader. For jeg har fundet ud af, at efter det der den der 3 måneders pause, jeg havde fra YouTube, så følte jeg, at da jeg kom tilbage, nu er det rigtige tidspunkt at komme tilbage, fordi jeg glæder mig til at lave den nye video. De to første videoer, jeg har lavet, var rigtig, rigtig gode, synes jeg selv. Specielt den der video, hvor jeg er tilbage, jeg synes selv, det var en virkelig god video, også med walkiebox-videoen, jeg kunne rigtig godt lide til at lave den, jeg synes, de var mega sjov at lave, og det er lige præcis min pointe her, sjov. Fordi at hvis du ikke har sjov med at lave dine videoer, hvis du ikke synes, det er sjovt, så kan jeg ikke rigtig se pointen i at lave videoerne i første omgang, hvis du ikke synes, det er sjovt. Og det er det problem, jeg havde, og det var grunden til, at jeg stoppede i første omgang. En af de største fejltagelser, jeg faktisk lavede her på min YouTube-kanal, synes jeg selv indtil videre, har været den med, at jeg faktisk ikke lavede en video, hvor jeg sagde, at jeg holdt en pause. Fordi jeg hader selv, når YouTuber ikke laver en video og forklarer, hvorfor. Og det er nok en af de største fejltagelser, jeg har lavet på kanalen indtil videre. Og det er også en af grundene til, at lave den her video, for jeg vil gerne lige klare op, hvad situationen er. Så er der også det her med, at ja, nu siger jeg det gyldne ord, lyst. Og det har jeg brugt så mange gange nu, jeg har ikke engang tal på det. Men det der med at have lyst til at lave videoer er ekstremt vigtigt, specielt for mig, synes jeg selv. Fordi hvis du ikke har lyst til at lave videoer, hvis du ikke synes, det er sjovt at lave videoer, som jeg også sagde før, hvorfor laver du dem så? Jeg kan godt se, hvorfor, hvis YouTube er dit job, og du får penge for det og sådan noget, så kan jeg da godt se lidt pointen, men stadig. Hvis du er sådan en som mig, så kan jeg ikke se pointen i at lave YouTube, hvis du ikke synes, det er sjovt. Og det dilemma, jeg har haft i næsten et år nu, fordi efter de første like halvandet år på YouTube i slutningen af 2015, så begyndte jeg at føle, at jeg faktisk var ved at blive lidt træt af YouTube. Men jeg kørte stadig lidt videre, sådan lidt på noget energi med, at ja, jamen, lysten skal nok komme tilbage, og du skal bare lige lidt videre. Men det var også på det, som jeg begyndte at køre lidt ned på videoer, fordi jeg simpelthen synes, at redigeringsarbejdet og selv var arbejdet med at lave videoer, begyndte at give mig simpelthen for meget stress til at kunne uploade 2-3 videoer om ugen, der tog 5-6 timer at lave. Det var simpelthen for meget i længden. Og jeg har prøvet at lave så mange forskellige kompromiser med mig selv hen over det sidste år, jeg har slet ikke talt på det. Men jeg fik til sidst nok, og så fik jeg den der 3 måneders pause, som jeg har nævnt like 4 gange i den her video nu. Og nu kommer der højst sandsynligt en 2 måneders pause mere, hvis ikke længere. Jeg har ingen idé om, hvor langt den her pause bliver. Og der er en mindre sandsynlighed. Jeg siger ikke, det her det er 100% sikkert. Jeg siger ikke engang, det er 50% sikkert. Men det kan muligvis være, at der kommer en video inden for det næste års tid, der siger, at jeg måske er stoppet. Men jeg har overhovedet ikke bestemt mig endnu. Jeg vil bare gerne give jer en update på, at det er en mulighed. Hvis ikke, så vil det selvfølgelig nok blive meget mere individuelle videoer, der vil komme ud. Sådan noget som nogle flere vlogs måske. Eller sådan nogle videoer som f.eks. min Holbæk Middelaldermarked video, som jeg lavede i midten af 2015. Det er faktisk en af mine yndlingsvideoer, jeg nogensinde har lavet på kanalen. Jeg synes, det var en af de sjoveste videoer, jeg lavede. Og bare generelt nogle mere individuelle videoer. Selvfølgelig, det kan godt være, at jeg måske kommer med noget med walkiebox MyGM eller noget andet MyGM på et andet tidspunkt. Men jeg tror det ikke. Skal vi sige det sådan? Måske laver jeg noget rebuild af en eller anden art på et tidspunkt. Eller, altså, ikke sådan noget normalt 2K rebuild, som I alle sammen kender. Men en anden form, som er lidt min egen style. Jeg har overvejet det længe. Men igen, det er et meget, meget stort projekt. Det vil være lidt mere standalone videoer. Det vil måske være noget, der vil fitte mig bedre her for tiden. Fordi så kunne jeg lave en stor video, når jeg så endelig fik lyst til at lave en video. Og så behøvede jeg ikke at lave det som en kæmpe stor serie. Men Det kan vi altid komme til på et andet tidspunkt. Det var bare lige så, I vidste, hvilken status kanalen var i lige nu, og at der er en sandsynlighed for, at jeg stopper, men der er til gengæld også en sandsynlighed for, at jeg kommer tilbage og laver noget helt andet, og der er også en sandsynlighed for, at jeg bare kommer tilbage om et halvt år og bare rigtig gerne vil lave YouTube, og så er det bare alt som det normale. Der er pretty much mulighed for det hele, men I skal regne med, at der kommer, ja, endnu en pause. Jeg ved det,
Jeg ved det, jeg ved det. Og jeg kan faktisk godt forstå, hvis I er en lille smule pissed off for mig på det her tidspunkt, men altså... Det... Jeg ved det simpelthen ikke, jeg ved det ikke. Men tusind tak, fordi I gad at lytte igennem alt min rambling, basically. men tusind tak, fordi I så med, og jeg håber, vi ses snart igen.